sig til ringe. Det er ikke kampen mellem politi og besætter her i aften. Danmark er europamestre! Der er ikke fejret noget ind under politiet. The hunt down. And to find those folks. Jeg er dybt chokeret over den ufattelige katastrofe. Det værste jordskælv i 40 år ramte tidligere i dag det indiske. Mr. Gorbachev, tear down this wall. De danske metalpiger har chancen for at skaffe Danmark de første OL-medaljer nogensinde i håndbold. Problemet med Korea, det er, man er aldrig vant til at være oppe i det gear, som de spiller i, for man spiller ikke mod nogen, der er så hurtigt undtagen, når man møder dem. Vi gik alle sammen og drømte om at komme i OL-finalen, og vi vidste også godt, at vi havde hold til det, og det var ikke et urealistisk mål, vi havde. Annette Hoffmann! Vi vil ind og vinde guld. 100%. Det ville blive svært, det vidste vi godt, men der var kun én vej, det var at vinde guld. Peter Andersen, Heidi Astrup. Det var en drømmekamp. Det er suverænt det bedste landshold, Danmark nogensinde har haft. Helge Andersen sætter helt score. Det afgørende mål, der er straffekast. Jeg sidder hele tiden og siger, ja, men det kan godt være, vi brænder. Men vi kan komme igennem hver gang, og jeg skal hjælpe pigerne. Og vi kan komme igennem hver gang. Og det kunne vi. Hvordan har du det med håndbold? Ja, jeg håber på, at jeg kan få nogle gode desinger i dag. Åh, jeg ved lidt til håndbold, men de der... Ja, de elementære ting kender jeg til, men de rigtige tricks, dem kender jeg ikke endnu. Du har haft lejlighed til at møde de danske håndboldkvinder, dels ved prisuddelinger hjemme, men også herovre. Har du en fornemmelse af, at de er klar til at snuppe guld herovre? Helt sikkert. Jeg tror, der er helt sikker på, at de vinder i dag, og jeg krydser der fingre, ligesom alle de andre. Klokken er 16:45 om eftermiddagen, lørdag den 3. august 1996. Vi befinder os i et konferencecenter i Atlanta i staten Georgia i USA. Ud af højtalerne blæser tidens allerstørste hit, Macarena, med den spanske gruppe Los del Rio. I aften skal der ikke holdes taler, og der skal ikke spises pindemadder. Konferencecentret er bygget om til et håndboldstadion. Og på banen står 14 kvindelige håndboldspillere. Om et par timer kan halvdelen af dem kalde sig olympiske mestre. Men først skal der skrues ned for Macarena. Kampen skal fløjtes i gang. Dramaet kan begynde. Ladies and gentlemen, let's get ready for handball! Kampen i gang. OL-finale 1996. Det var første gang, at der var et dansk damelandshold, som kvalificerede sig til OL. Vi vil kæmpe, og vi tager til OL for at vinde guld. Nu har vi gået og ventet på det her OL i 3 år faktisk, så alle er sultne for at spille til det OL. Danmark havde kvalificeret sig året før ved VM i 95 i Østrig og Ungarn. Ganske dramatisk, måske i den tid, jeg har været tv-kommentator, måske den mest dramatiske kamp var en kvartfinale mod Østrig i Wiener Neustadt i december 95. En helt forfærdelig kamp. Det er så mærkeligt at sige en fjende, men altså, der var sådan en meget stor kamp, Prokop, som trænede Østrig, var selvfølgelig lige så opsat på at komme med til OL, som vi var. Så det var sådan en virkelig, virkelig svær kamp. Og vinderen ville gå til OL, og taberen ville altså ikke komme med. Bolden ind til Janne Kolding, og den danske anfører bringer Danmark på 24-23. Der er 17 sekunder hjem, 15 sekunder nu. Danmark på vej mod semifinalen, nu skal der holdes fast. Rima Subkovine tæt på at få fat i bolden. 5 sekunder. Og så skal der takles hårdt nu. Det bliver der også. Tiden er udløbet. Østrig skal forsøge at score direkte på 3-meterkast. 6 danske spillere med armene i vejret og ind på stregen. Susanne Munch Lauritsen, Danmark, gjorde det. Conny, hvordan har du det lige nu? Ej, jeg har det rimelig godt, må man nok sige. Det er sådan en OL-plads, det er bare så sejt. Jeg mener, vi blev 3'er til det her VM, men det var et eller andet sted lidt sekundært. Det vigtigste var egentlig, at vi kvalificerede os til OL. 4 år tidligere så det anderledes trist ud.
Den almindelige opfattelse var, at livet var for kort til kvindehåndbold. Og i 1992 mister de endda deres sponsor, Kvindeligt Arbejderforbund. Så vidt jeg erindrer, så var de i gang med at diskutere, om de havde chance for at fortsætte på den niveau, som de havde været de sidste par år. Fordi de havde jo et, det vidste vi i hvert fald, et meget talentfuldt ungt hold, som de havde satset på og udviklet, og som de selvfølgelig troede på, men de manglede altså bare nogen til at træde ind på scenen og hjælpe dem lidt med det økonomiske. Og det var selvfølgelig der, vi kom ind i billedet. Ungdomsholdet med profiler som Janne Kolding og Anja Andersen havde vundet sølvmedaljer ved VM i 1987. De jernhårde ladies var lagt i støbeskeen. Fremtiden tegnede lys. Le Danmark. Danmark. Åbningen tror jeg altid vil for mig komme til at stå som sådan noget helt specielt. Altså, fordi der var en helt særlig stemning. Det var stort for os. Det var en drøm, vi havde haft alle sammen. Og helt nyt. Altså, OL havde vi kun set på fjernsynet, så vi var spændte. Det hele var sådan kørt lidt op. Altså, alle kom ind på et stadion, og vi sad ligesom bare som tilskuere rundt på et stadion og ventede landemæssigt. Og så på et tidspunkt bliver vi kaldt frem, og vi kan jo sådan godt høre, at der sker noget over på det andet stadion, og så bliver vi sådan gennet fra det ene stadion til det andet, og er måske sådan lige lidt efter, så vi sådan skal løbe ned ad de der lange gange, og vi kan jo høre musikken nærmere sig. Så kan vi bare se, der er sådan ligesom en rampe, som vi skal op over. Så det virker sådan helt tegnefilmsagtigt, at vi sådan kan se, at der er lys og larm og lyd, altså alt det der indenfra, og vi kommer ligesom fra ingenting, og så kommer vi bare op ad den der rampe, og lige pludselig så rammer lyset os, og lyden og menneskene og det hele showet bliver ligesom ramt af på én gang. 127 er med i indmarchen, 73 aktive og 54 ledere. Vi havde de der totalt tossede hatte på, og jeg kan bare sådan se mig selv sådan vinke og virkelig føle sig som verdens centrum, som om alle kiggede på os lige nu her, fordi der lød jo et brøl, når hver gang der var et hold, der ligesom kom ind over den her rampe. Og min sanden, mine damer og herrer, Muhammad Ali skal tænde den olympiske ild over stadion i Atlanta. Det, der står klart for mig, det er jo Muhammad Ali. Den største, vel nok, af dem alle. At se ham stå der med sin Parkinsons syge og skulle tænde flammen, det var sådan momentet. Som jeg husker fra åbningen i Atlanta. Her kommer der flammen. Er det så den olympiske flamme, der skal brænde de næste 16 dage over det olympiske stadion i Atlanta, i staten Georgia i USA. To uger senere står de danske håndboldkvinder for første gang nogensinde i en OL-finale. Danske landshold har stort set siden nederlaget til Sydkorea ved VM drømt om at spille OL-finale. Men netop Sydkorea. De havde jo spillet mod Korea og tabt til dem. Og det var ikke så lang tid siden, så der var jo mange, der sagde ret. Dem kan de ikke slå. Straffekast. Det skal hun sikkert selv skyde. Fyrung Lim. Og spændingsniveau, det er måske lige højt nok. Altså, vi laver fejl, vi får ikke scoret. Det går jo knap så godt. De har svært ved dem op for disse skarpskytter, koreanerne havde. Så de bankede den ind. Vi kommer bagud. Ikke så godt. På hælene.
Alle siger, at Korea er ufattelig stærke, og det har de jo også demonstreret ved VM og så videre. Hvad får dig til, hvad får jer til at tro på, at I kan gå ind og tage dem nu? Fordi hvis vi spiller godt, så kan vi slå dem, så er vi bedre end dem. Men det kræver også, at vi spiller op til vores bedste. Rantala, jeg har lagt mærke til, at når nogle af jer målmænd sidder over, her sidder ved siden af Gitte Sunes i nogle af kampene, så sidder hun og noterer meget flittigt, og det med en masse pile og noget skudstatistik. Hvad er det for noget, at der bliver foretaget der? Jamen, vi noterer alle de skud, der kommer på os selv. Ja. Sådan så hvis der er noget mønster i de skud, der kommer, så kan vi så gå ned og vejlede i pausen, og eventuelt før, hvis det er noget, som er meget markant, som man føler, man må ned og sige. Der er 16 spillere i den danske trup. Kun 12 skal udtages til finalen. Jeg var målmand på holdet sammen med Line Rantala og Susanne Munk Lauritsen. Og når der er tre målmænd, så er der altid en, der skal sidde over. Altså jeg tænker altid, at jeg skal spille alle kampe. Og så er det ligesom uden for min rækkevidde, om jeg skal spille eller ej. Altså det er ligesom en beslutning, som Ulrik skal tage. Hvad er der brug for på holdet? Man kan sige, der hvor der skulle ofres en gang imellem, var på en venstrefløj. Fordi at Hoff var meget stabil. Annette Hoffmann, hun var vel verdens bedste fløj på det tidspunkt i den tid. Og fordi det kunne være, at man skulle bruge flere bagspillere, det kunne være, at man skulle bruge flere folk til forsvaret, og så ville det typisk være mig, der skulle ofres. Så det var ikke altid fordi, at jeg spillede dårligt. Det kunne simpelthen være, fordi der var nogle andre brikker, der skulle falde på plads. Alle tre målmænd er i rigtig god form, og vi synes, alle tre målmænd er klar til det her OL. Og jeg tror, at uanset hvilken målmand han faktisk har valgt, så tror jeg på, at han har fået et godt resultat ud af det. Men Susanne stråler over os, fordi hun både er en fantastisk dygtig målmand, og så har hun noget rutine, som vi andre ikke havde på det tidspunkt. Og så er hun bare rigtig, rigtig god, når det gælder. Nu har vi tre klassemålmænd på holdet. Hvordan er stemningen og samarbejdet mellem jer? Jeg synes, det fungerer fint. Altså, vi ser video sammen, og vi laver skuddiagram og sammen før kampen og forbereder os sammen. Og vi prøver også at bruge hinanden under kamp, så vidt det er muligt. Det er lidt svært for den tredje, der sidder over, men de to, der i hvert fald spiller, prøver at bruge hinanden utrolig meget. Den ene spillede på det tidspunkt i Norge og kendte de norske skytter rigtig, rigtig godt. Så er det jo klart, når vi spillede mod Norge, så var det hende, der blev foretrukken i stedet for mig. Korea har jeg altid haft nogle gode kampe imod, og det var så dem, vi spillede finalen imod, så det var der, jeg blev udtaget. Den sidste træning, der får vi ligesom at vide, op til den sidste træning, hvem der skal sidde over. Det får mig og Heidi ligesom at vide, at det er en af os to, der skal sidde over, og det vil han vurdere efter træningen, hvordan verden ser ud. Så der sidder vi altså på vej i bussen der og er meget stille. Og specielt OL-finalen, vi jo alle jo rigtig gerne spille. Efter den træning, der finder han jo så ud af, at det er Heidi, der skal spille den her kamp. Og det var selvfølgelig helt vildt hårdt, fordi alle ville jo selvfølgelig gerne spille alle kampe, men selvfølgelig allermest den her finale, som jo var rigtig vigtig. Jeg får så videre, at jeg skal spille, og grundlaget til, at jeg skal spille, er blandt andet, at jeg har spillet nogle gode kampe og koreanerne de sidste par gange, så det er derfor, han vælger at udtage mig. Jeg tror faktisk ikke, jeg har siddet nogle andre finaler over. Altså, så derfor var det jo uvant, kan man sige. På den måde har jeg siddet masser af kampe over, men jeg har altid spillet finalerne. Marianne havde egentlig spillet en okay turnering, så hun var da klart skuffet. Hvis vi nu vinder de her guldmedaljer, synes jeg så, det er lige så meget min guldmedalje. Og det synes jeg ikke lige helt til at starte med, kan jeg huske. Så jeg havde et ret stort mentalt stykke arbejde. Jeg kunne huske, jeg ringede hjem og talte med min idrætspsykolog og var rigtig ked af det. Og det tog ham en lang tid at fortælle mig, ind på det rette spor og ligesom sige, jamen, selvfølgelig var det min guldmedalje, og altså, jeg var en lige så stor del af holdet, og det var bare lige præcis det her, den her time, der ikke var min. Sådan. Camilla Andersen, straffekast til Danmark. Ti minutter inde i første halvleg er guldmedaljerne meget langt væk. Marianne Florman og de tre andre oversidere er vidner til, at Danmark bliver løbet over ende af de hurtige sydkoreanere. Genial aflevering til Rang. Kampens tredje straffekast. Vi er rimelig oppe at køre, kan man sige, også oversidder, fordi at vi har jo lige så meget adrenalin som de andre. Vi kan bare ikke rigtig komme af med det. Så det var
det var lidt sejt at sidde deroppe. Vi er jo vant til at sidde meget tæt på vores hold. Vi er vant til at sidde, om ikke lige bagved, så i hvert fald på tilskuerrækkerne lige bagved, sådan, så man måske kan nå at råbe noget, eller man har en fornemmelse af, hvad sker der på bænken, og at man ligesom føler sig en del af holdet. Og det kunne vi ikke få lov til for vagterne. Altså, når man var tilskuer, så skulle man ligesom sidde helt over på den anden side, og danskerne, de skulle sidde der, og der var jo folk, der havde købt billetter de andre steder, så det var helt umuligt. Og der var godt nok, der var vi nærmest ved at komme op og slås med de der vagter, fordi det ville vi simpelthen ikke finde os i. Altså, det synes vi bare var helt urimeligt. Det var os. Det var jo vores hold. Så det havde vi ret meget polemik omkring. Så vi sad oppe sammen med alle de andre danskere. Det var jo så fint nok, kan man så sige, når det nu skulle være, at vi sad sammen med dem. Stemningen i truppen og i det hele taget, i Danmarks lejr er god og spændt, og alle vil jo bare gerne ind og se den her håndboldkamp. I forhold til at være til VM og EM, så er der jo kun en selv, eller ens eget hold. Så det er noget andet at kunne komme ud og se noget. Det er det, der gør OL så spændende. Det er jo ikke bare for mig svømning i sig selv. Hvad med samværet med de andre danske atleter? Jamen, hvis I kunne komme ind i byen og se, hvordan vi har det, så du kan ikke definitivt sige, hvor der bor hvor, fordi vi besøger alle sammen hinanden, og så svømmerne har været så heldige, eller heldige i gåsøjne, må man nok sige, at komme til at bo på det, man kalder herreetagen. Så vi har, der kommer folk hele tiden, og vi arrangerer sådan nogle små fester for hver, når de er færdige med deres idrætsgren. Jeg har haft den oplevelse, at specielt den danske ånd har været kanongod. Vi har kunnet snakke sammen bredt over idrætsgrenene, og der har altid været glæde, og jeg synes egentlig, at danskernes mentalitet, det er den, der nærmest når den olympiske hold. Der er proppet med mennesker, fordi vi skulle have så mange mennesker som overhovedet muligt ind i hallen. Der var jo ikke billetter nok. Det var fuldstændig umuligt at få billetter som aktiv. Jeg tror, at den danske trup samlet set, og vi har vel været 120 aktive, plus ledere og trænere og diverse, der tror jeg alt i alt, de havde fået ravet 30 billetter til sig, hvilket jo overhovedet ikke rækker. Så alle fra lejren, de kom med. Og vi synes jo bare, det var herligt at få så mange danskere med ind, for at det blev en hjemmebane for os, og for at der kunne komme en god stemning i hallen. Jeg tog med deres spillerbus derud, og så bar jeg vandflaskerne ind, og så var der ikke nogen, der drømmede om at tjekke mit kort og kigge, at jeg rent faktisk havde en lille svømmer på mit akkreditering, frem for en håndboldspiller. For det er umuligt at se, fordi de her firkanter er ikke større end en centimeter på kortet. Jeg tror, vi havde 5 fysioterapeuter med i bussen, og som agerede fysioterapeuter og sådan ting, ikke? Så vi slæbte jo folk ind. Vi snød os ind. Langt de fleste, der var inde og se den kamp, kom ikke ind på en billet i hvert fald. Hvor meget ved du om håndbold? Den skal være ind i nettet hver gang. Der er faktisk nogle af de danske udøvere, som aldrig har set en håndboldkamp før, og knap nok ved, hvad reglerne og hvad håndbold er for noget. Nå Jesper, du er altid så højkæftet. jeg kunne egentlig godt tænke mig at vide, hvor meget du egentlig ved om håndbold. Jeg kender alle efternavnene, tror jeg nok. Og så ved jeg, at de er, der er noget, der hedder 3-meter-kast. Og så er noget med hopskud. Hvad er 3-meter-kast? Så kaster man bolden 3 meter ude. Ja. Gælder det om at score på et 3-meter-kast? Det kan man da godt, kan man ikke? Altså, hvis man skyder over muren, der står en mur foran, ikke? Men er det ikke bedre at skyde hen til den anden, så kan han score? Det afhænger vel af taktikken, tror du ikke det? Jo. Nu når vi skal spille her på lørdag, tror du så på, at vi kan vinde guld? Det er jeg sikker på, at I gør. Vi krydser fingre alle sammen. Alle har jo store forventninger, og alle er med, og råber og skriger. Det var et rart sted, kan man sige, at sidde og føle, at det var ligesom at bare at sidde i Danmark. Der var jo stemning, som man troede var løgn, ikke? Hos publikum er stemningen i top, men nede på banen går det ikke særlig godt. Forsvaret er presset, og Susanne Munk Lauritsen i det danske mål har tilsyneladende ikke en af sine bedste dage. Vi ser også en Susanne Munk, der ikke er kommet så godt fra start, hvor hun faktisk åbner hele vejen indenop ved scoringen. Susanne, hun er nervøs, ligesom det øvrige hold, så får en lidt uheldig start. Vi kommer bagud stort, og det er jo ikke kun Susannes skyld, jo, det er jo forsvar måske ikke helt op i det tempo, de skal, men det betyder i hvert fald, at vi kommer
vi kommer bagud. Man er jo i team, og når man kan se, at den, der står derinde, måske har brug for en pause, så er det jo min rolle og mit ansvar at sidde og forberede mig på at skal ind. Hvad er det for noget, man specielt sidder og lægger mærke til, altså når man ser på de her skytter? På koreanerne? Ja. Jeg synes, de skyder en del op i målet. De er gode til at holde bolden. De skyder ikke så... Altså, det er ikke ligesom mange danskere med hurtige afslutninger. Det er sådan lidt med, at de holder bolden og venter og ser på keeperen. Og så enten... De er meget gode til at loppe, og det vil de meget gerne benytte sig af. Så hvis man er meget tidligt fremme i målet, så er helt sikkert, at de lopper. 11 minutter inde i kampen er Danmark bagud med 3 mål. Og træner Ulrik Wilbek vælger at sende Gitte Sunesen på banen. Vi har så også fået Gitte Sunesen ind på mål. Og det kan jeg godt forstå, Ulrik Wilbek skifter, der måske et eller andet prøver noget nyt. Og jeg vil nok sige, at hjertet det banker lidt, når man kommer ind. Fordi der er en fantastisk stemning derinde. Selvom vi er bagud, så er der stemning i hallen, og de danske tilskuere, de giver aldrig op. Sunesen, vi gjorde det godt. Det er vigtigt, at Sunesen kommer i gang, også for at give forsvaret den tryghed, sådan så de tør blive stående lidt længere tilbage og passe på stregspilleren Rankin. To redninger. Super redninger, der er Gitte Sunesen. Gitte Sunesen præsterer vigtige redninger, men der slipper også mange bolde forbi. Og det meste af første halvleg ser sort ud for Danmark. Det er rodet, hvad det danske hold foretager sig. Der var vi nervøse. Vi kunne godt se undervejs i første halvleg, hvordan skulle Danmark få det her vendt. Fordi det koreanske spil, det hang jo lige så flot sammen, som vi havde frygtet. Jævnt hen kom de jo bagud med 5-6 mål, og vi begyndte jo at se lidt mærkeligt ude i masken og på sædepladserne. Man kan godt komme bagud mod Korea, men en kamp er jo heldigvis 60 minutter. 2,5 minut før pausen sker der noget, der får afgørende betydning for kampen. Det lykkes det. Gitte Sunesen får pareret et straffekast fra Lim. Lim, der har scoret 8 af koreanernes 16 mål. De får straffekast og opbrænder det. Og i stedet for at komme bagud med 6 mål, så kan man komme... Hvis vi scorer efterfølgende, så er det kun 4 mål. Og skørt pladsen til Anja Andersen. Vi er stadigvæk bagud i pausen, men vi går ikke til pause og ikke tror på, at vi kan nå dem. Første halvleg slutter med en 4-målsføring til Sydkorea, der ligner en olympisk guldvinder. Det danske hold har stort besvær med for alvor at hænge på. 17-13 til Sydkorea her ved pausen. Og der skal vi sådan lige ind og kigge hinanden dybt ind i øjnene og sige, nu spiller vi altså bold. Vi havde jo talt meget om på holdet, at hvis vi kom bagud, var det utrolig vigtigt at have troen på, at hvis vi bare gjorde de ting, der var rigtige, så kunne vi sagtens komme op igen. Og vi vidste, at hvis Sydkorea følte os så presset, så ville vi have en chance. Marianne, du har siddet herude, jeg vil ikke sige stille og roligt, at kunne følge det i første halvleg. Hvordan vurderer du forløbet indtil nu? Jeg synes, at vi får ikke helt fat på dem i vores 6-0-forsvar, som vi havde regnet med. Det er ligesom om, at de finder, vi har snakket om, de laver, hvor de kører til den ene side, og så kører tilbage igen. Der er vi ikke hurtigt nok til ligesom at... Eller vi forudser ikke, at de gør det, selvom vi egentlig godt ved det. Det er nok det eneste hold, der gør sådan, så det er ikke rigtig noget, vi er vant til. Og rent angrebsmæssigt, der scorer vi ikke nok mål. Altså, det er som om, vi kommer faktisk ikke til chancerne. Vi scorer jo flot, når vi kommer igennem. Men vi har talt om, at vi ligesom skal prøve at lave en afleveringsfinte, og så køre på. Og der er det ligesom om, at der får vi afleveret til en modstander, eller til en medspiller for tidligt, i stedet for bare at køre igennem. Og jeg tror, vi får straffekastene, hvis vi kan få det igennem. Det virker på mig som om, at de hele tiden er et lille skridt foran os. Jamen, det synes jeg også, det virker sådan, men... Jeg føler i hvert fald, at pigerne har et rimelig psykisk overtag. De tror på det stadigvæk. Det er det, der er så fascinerende ved idræt på det niveau, at det jo er langt hen ad vejen et psykologisk spil. Det handler om, hvem tror på, at det kan lade sig gøre, hvis to hold er styrkemæssigt meget ens, hvad Korea og Danmark jo på det tidspunkt var. Vi ved godt, at vi kan gøre det bedre, og der skal ikke ret meget til at ændre det her. På enkeltscorerne, så er vi med i kampen igen. Og vi skal tro på det,
at gå ud og spille vores spil. Det er ligesom om, det er bare lige det sidste, der mangler. Så hvis vi kan komme ind og ligesom få gejst tilbage i anden halvleg, så tror jeg, at vi i hvert fald kan få en lige kamp. Måske skal vi have en omkamp, det gør heller ikke noget, så tager vi den med. Og så vinder vi den. Så det var sådan et scenarie, der måske havde rullet et eller andet sted, at det var en sandsynlighed, at det var det, der ville ske. Altså, at vi var så tætte, de her to hold, at det var noget, man skulle regne med, at det kunne ske. Så rent mentalt var jeg i hvert fald forberedt på, at det var en mulighed. Vi hørte Marianne Florman tale om en omkamp. Det, hun tænker på, når hun siger omkamp, det er forlænget spilletid. Hvis finalen ender uafgjort, så skal der efter en 5 minutters pause spilles 2 gange 5 minutter. Forløbig har det danske hold mere end nok af problemer med at forsøge at nå op. Sydkorea ligner en olympisk guldvinder. Nu skal vi ind og spille håndbold, altså det vi har lært, ikke? Og ikke alt det her forkrampet noget. Nu skal vi give en fuld gas i anden halvleg. Jeg tror faktisk, at koreanerne havde en klippefast tro på, at de ville løbe fra Danmark. Men i og med, at de så, at det ikke sker, så falder lidt af troen på, at det her det kommer altså til at gå, som vi har planlagt det. Ja, nu får vi nok et målvogterskift om et øjeblik. Den her, den måtte aldrig være gået ind hos Gitte Sunesen, 19-15 til Sydkorea. Jeg tror allerede, han skifter målmand i løbet af en 5-10 minutter inde i anden halvleg. Og den pause har gjort rigtig godt for Susanne, og der har hun haft tid til at sidde ude og studere skytterne og gøre sig klar igen. Og hun kommer i hvert fald ind og er med til at vende kampen og igen, kan man sige. Susanne Munk Lauritsen. Godt spillet. Vi er jo bagud i det meste af kampen, også i det meste af anden halvleg, men aldrig mere end at det kan lade sig gøre noget op på dem. Det går heldigvis stærkt i håndbold. Så selvom man er bagud med en 2-3 mål, så kan man lynhurtigt komme tilbage i kampen igen. Jeg tror, hun giver noget gejst. Gitte Madsen går med og skaber pladsen til Heidi Astrup. Og det er så en scoring fra Astrup. Midt i anden halvleg ser det lige pludselig rigtig godt ud. Publikum her i hallen er pragtfuldt nu. Det fornemmer, at det danske hold er ved at nå op. Der æder vi jo stille og roligt ind. Anja spiller en fantastisk anden halvleg. Men hvor der er rigtig mange, der går ind og tager ansvar. Og Janne Kolding. Gitte Madsen er smuttet. Yes! Er du så ind til 19-21? Godt spillet. Ja, det er smukt, det er Heidi Astrup. Heidi Astrup kommer ind og scorer et par vigtige mål, og på den måde er hun med til at vise sine holdkammerater, altså vores danske kvinder, at det her, det kan altså godt lade sig gøre. Selvom vi stadigvæk er bagud med en 2-3-4 mål, og selvom det stadigvæk ser ud som om, at koreanerne er de bedste, jamen så er vores muligheder ikke helt udtømte endnu. Så bare klø på. Og de danske piger klør på, men koreanerne giver ikke op så let. Afslutningen er jo fuldstændig forrygende. Det er jo simpelthen så spændende. Og hun præsterer mirakler i målet for øjeblikket. Susanne Munk Lauritsen. Tænker tilbage, jamen så skete der alle de ting, som vi havde jo gået og trænet tusindvis af gange. Vi er bagud med en, og vi skal spille uafgjort. Vi er bagud med to, vi skal spille uafgjort. Kampen er lige, hvad gør vi? Hvem har hvilke roller og sådan ting? Gitte Madsen, kig op. Der er en lidt hoppen, der er kørt. Hun får bold.
25, 24. Sammenhold, vi har brug for nu. Camilla Andersen. 29-29. Så får vi jo selv chancen for at afgøre hele den her finale. Heidi Astrup, Anja Andersen, så der er helt score. Det afgørende mål, der er straffekast. Når man tænker på det angreb, der bliver spillet der, så er det jo et utroligt tålmodigt angreb. Ret vildt, kan man sige. Vi vidste, at jamen, vi kan godt, det er okay, vi spiller uafgjort, så der var ikke nogen, der bare lige gik spidst fra fløjen. Altså, den blev jo faktisk spillet rundt et par gange med rimelig ro, hvor vi vidste, at hvis vi skulle skyde, så skulle det være i aller sidste sekund, fordi ellers så var de hurtige og kunne nå os, og det kunne gå den anden vej. Så kommer det her fantastiske straffekast. Det, der sker 4 sekunder før tid, er jo reelt noget, som bør afgøre finalen. Der er selvfølgelig kun én, der kan kaste det strafkast. Anja havde jo om nogen været matchvinder i den kamp. Det var hende, der havde viljen, kan man sige, og også troen, da der var så sortest ud til at sige, nej, vi kommer igen og banke dem ind. Ikke? Nu skulle hun så lige klare det sidste her. Ikke? Og normalvis vil man sige, at man ikke skal skyde straffe, man selv har fået. Men et eller andet sted, så kunne det næsten heller ikke være andre. På samme måde som Preben Elkjær var et naturligt valg til at sparke et straffespark, som røg langt op i nattehimlen. Så var det lige så naturligt, at det var Anja Andersen, der skulle kaste det her straffekast. Fordi hun var den eneste, der kunne tåle ikke at score på det. Det kan ikke blive mere dramatisk, og specielt fordi Anja altid har haft den her drøm om, at hun skulle afgøre en OL-finale med at score på strafkast, og så ville den være hjemme. Men misser hun, ja, så skal vi altså ud i 2x5 minutter. Vi var jo klar til at juble, altså, alt skulle jo eksplodere. Anja Andersen, karrierens helt store triumf. Jeg havde lige sagt til Ulrik Wilberg, nu slap af for helvede, altså den her, den skruer hun jo på, ikke? Så brænder hun. Og så var det bare, altså ligesom en champagneprop, at ja, yeah, vi skal lige over proppen igen, det må simpelthen ikke eksplodere endnu, vel? Altså vi er lige nødt til at holde følelserne nede og samle os, gør os klar til, hvad skal vi så? Og hurtigt fat i Anja, og Anja hun, altså jeg ved ikke, hvordan jeg havde reageret ved at brænde et straffekast på det tidspunkt, men Anja er jo så fantastisk en håndboldspiller, og har jo en psyke, der gør, at hun bare kunne sige, jamen nu skal jeg bare videre. Ulrik Wilbeks taktiske overblik var meget stort der. Han skynder sig at samle sit hold og tænke konstruktivt, tænke fremad. Altså tager bestik af situationen. Her skal vi i gang med en forlænget spilletid. Hvad gør vi nu? Hvor koreanerne ligesom mere, sådan tog det ud, brugte kræfterne på at juble over, at det altså ikke lykkedes for Danmark at vinde på det straffekast. Trods det brændte straffekast, så er vi ovenpå og har en masse positiv energi og stadigvæk stor gejst. Der kunne man jo godt have forventet et hold, som lige havde haft den mulighed, den gyldne mulighed, stået nærmest med guldmedaljerne om halsen, ikke fået dem alligevel. Der kunne man jo måske godt have frygtet, at holdet så ville falde sammen, klaske sammen, men der skete lige det modsatte. Altså, hun fik jo en fantastisk styrke efter at have brændt det straffekast, Anja, for hun går ind og spiller omkampen fuldstændig fokuseret på, at det skal hun have rettet op på. Det raseri, hun må have haft inde i brystet,
på, at hun ikke fik scoret på det strafkast, gjorde jo, at hun kom ud til den forlængede spilletid med så meget vilje og så meget tro kraft på det, at hun næsten ville afgøre kampen alene. Vi spiller faktisk en rigtig god omkamp, og der bliver aldrig tvivl om udfaldet. 32-29. Det bliver jo en kamp, som vi tager. Der er ligesom koreanerne, de har bare fået det her knæk, at de kunne simpelthen ikke komme op igen. Sydkorea smider væk. Hardy Astrup scorer jo i øvrigt nogle rigtig gode mål der i omkampen og bliver næsten matchvinder. Så må jeg sige, at fortryder ikke udpræget, at jeg valgte Hardy Astrup som den 12. spiller i går. Altså hvis jeg havde spillet, var det bare mig, der havde scoret de ekstra mål. Så... ved at være slut, der forsøger vi jo at komme, fordi vi er jo klar over, at hvis vi vinder, så skal vi jo på banen og sådan ting. Så der får vi jo så sned os ned, og så var der nogen, der opdagede det, og så løb de efter os, og det var faktisk ret vildt. Det var sådan lidt Wild West. Men altså, vi får så kæmpet os over til det der sted, og vi står bare helt vildt nervøse for, kan de ikke fløjte den her kamp af, fordi lige om lidt, så kommer de altså bare grabber os, de der security folk. Så det var sådan nærmest en kamp med tiden. Amerikanske officier ser ud, som om de er klar til at holde en helt dansk koloni ud af banen. Og så er den der, kampen er forbi. Da dommeren fløjter af, så eksploderer det hele jo i en kæmpe jubel. De spillere, der ikke har, der har at sidde over, kommer jo farerne i. Og man kan også se, når man ser billederne, at vi vælter simpelthen ind fra hjørnet i vores fine cover-shorts. Man tror jo næsten ikke på det. Vi hopper og skriger og råber og tuder, og vi gør det hele. Altså, det er helt fantastisk. Ulrik, det her er et arbejde, du har været 10 år om, og det her må være kronen på værket. Hvad fortæller det her andre håndboldudøvere i Danmark? Jeg håber, det fortæller andre idrætsudøvere, at det kan sgu lade sig gøre, hvis man tror på det. Men det kræver også, at man har det rigtige hold på det rigtige tidspunkt, og det har vi været heldige at have. Tak skal du have, Ulrik. Jeg formoder, at du skal ind og have en medalje herinde om lidt. Vi snakkes ved senere. Ja, udover at vi nærmest græder og glæder og laver bunker og flyver hinanden om halsen og laver flyver ind i hallen, kan jeg huske. Altså, vi er jo helt ovenpå, og det er jo... Det var også fantastisk. Så venter vi jo på at skal ind og have medalje. Vi står deroppe og hopper på tribunen, og så går vi ellers i gang. Eller jeg tog så en masse billeder. Lige et par minutter efter, mens vi jo selvfølgelig skal stå og vente på, at de får med selve medaljerne. Der gik forholdsvis lang tid. Jamen, det er koreanerne, vi ender på. Der var lidt krise over i lejren derovre. De var meget knuste og meget kede af det. Altså, en OL-sejr for dem var også meget afgørende for deres fremtid. Hvis de havde vundet OL-finalen, så havde de fået en livspension. Det vil sige, at de kunne komme ud af den her skole, de går på, hvor de spiller håndbold og ikke må, ja, nærmest ikke ser familien og ikke har nogen kærester og ikke har et liv ud over håndbold. Og det får de jo ikke, når de kun bliver to år. Så der var stor skuffelse. Jeg synes, det tog urimelig meget tid, før de fik de medaljer. Det tror jeg selv, at de syntes.
på et tidspunkt, så vil vi egentlig gerne ind og hyldes. Og Ungarn, de står jo også og venter, så på et tidspunkt, der har vi råbt og skrejet, og nu vil vi egentlig gerne ind og have de her medaljer. Så ud over alle grænser, at nu står man med den her OL-medalje. Det er vildt. Det var bare så underligt, fordi lige pludselig kan jeg huske, at jeg tænkte, gud, nu står jeg her, ikke? Altså, nu er det bare at nyde det. Ligesom juleaften. Husk nu at nyde juleaften, ikke? Og så prøvede jeg bare sammen, og så begyndte jeg bare at tude, ikke? Og hvorfor gør man lige det, ikke? Altså, så ens følelsesregister er jo det hele igennem, ikke? Man er så dødstolt, og man er bare så træt lige pludselig også, og så man får den her medalje, altså, det er virkelig som et eventyr, altså, det er helt vildt. Okay, guys, tell me everything you know about women's handball. Women's handball? I know not a thing about women's handball. Vi var overstrømmet af glæde efter kampen. Og så var det underligt at komme uden for hallen. Fordi uden for hallen, der var der sådan set ingen, der tænkte på, at der lige var blevet spillet om en guldmedalje i kvindernes team handball lige inde ved siden af. Do you know who's in the women's handball final? No. Sorry, I don't know. Oh, I'm sure it's Sweden. Sweden? Sweden, yes, definitely. Da vi fået vores medaljer, så tager vi tilbage til den danske lejr der i OL-landsbyen. Og der står alle jo derhjemme og venter på os. Vi boede i guldzonen, hed det. Forskellige farver, og så havde bygningerne numre. Og vi vandt, så vidt jeg husker, 4 guldmedaljer til OL i Atlanta. Så det er store skilt. Jeg tror, det er 2 meter højt eller sådan noget. Det var vi ude at sparke op af græsplænen og tage med hen til vores egen fest. Fordi så vi skulle have det med, der står et guldfarve og 4-tallet på. Og når nu at alle var færdige, jamen, så kunne vi holde en ordentlig fest ude på græsplænen. Jeg husker, vi nåede faktisk aldrig i bad. Vi tog bare vores træningsdragter på, og så mødtes vi med de andre danskere, og så festede vi lidt og fik champagne og havde det rigtig, rigtig sjovt. Og der er det jo så desværre, at Metal og den kære Max Bæren, de laver den største brøler, de nu har lavet. Vi havde jo, selvom det var svært, så havde vi fået skaffet nogle pladser på et hotel, så vi kunne servere noget festlig stemning for dem og noget god mad og så videre. Hilton, tror jeg, oven i købet, det var. Og selvom det var en sød og venlig tanke, og selvom vi aldrig havde været i tvivl om, at dansk metal, de vildeste og allerbedste, så var det bare ikke det, vi havde allermest lyst til. Vi havde faktisk lyst til at være sammen med de andre danskere og fest, så vi skød det hele tiden, og det havde vi ikke lyst til. På et tidspunkt, så var det lidt usikker, om de overhovedet ville nå frem til os, der hvor vi sad og ventede på dem. Som de søde piger, vi var, så jeg fulgte vi selvfølgelig med. Men de kom, og det var vældig festligt. Så spiste vi sammen med Metal og Max Beringhold tale for os. Men så kunne vi jo godt se, at det lige det festlige i starten var også, hvor de skulle til at sidde og spise osv., så var det ikke så meget det, vi skulle hellere ud og muntre sig. Vi drikker jo sjældent,
på grund af, at vi skal være i form hele tiden. Og når en spændingsniveau har været så høj, og vi ikke er drukken i rigtig lang tid, så skal der ikke ret meget til, for at vi bliver sådan mindre beruset. Det havde selvfølgelig sat sig spor, så stemningen fik måske lige sådan en drejning mere. Det går nok lidt over gevind, og jeg tror ikke tjenerne var, synes vi var super dejlige, selvom vi havde de her OL-medaljer med. På et tidspunkt så udvandrede vi i går simpelthen for den middag. Gå bare ned til en taxa og køre ud til det der festområde, ikke? Jeg tror, det var i orden, at vi havde dem samlet, og vi fik lejlighed for at sige tak til dem, og der var lidt småtaler, og så skulle de derefter ud og være sammen med alle de andre. Om ikke andet, så kan jeg da i hvert fald huske, at de fik forsynet sig med drikkevarer til den reception, eller hvad det var, de skulle til. Og det havde de der med. De havde der noget med, når de kom tilbage til OL-byen. Jeg vil ærligt tilstå, at på det tidspunkt, der var jeg gået i dvale. Så jeg kan ikke huske så meget på det tidspunkt. Altså, jeg ved kun, at Gitte Madsen og Annette Hoffmann sørgede for, at jeg kom hjem. Da jeg vågnede om morgenen, efter vi havde spillet den guldkamp, der hang den her til mig. På mit dørhåndtag, hvilket er en af spillertrøjerne, hvor at alle spillerne har skrevet en autograf på, som tak for opbakningen, vil jeg tro, hvilket jeg synes var rigtig, rigtig sødt af dem. Når man træner så meget, og når man bruger så meget tid på sin sport, så medaljerne, det er jo simpelthen toppen af kransekagen, og det er jo det, der gør også, at man får lyst til at fortsætte. Nu har vi sluttet ringen. Nu har vi vundet Europamesterskabet. Vi har vundet de olympiske lege. Og vi har vundet verdensmesterskabet. Det vi opnåede med det her landshold, det var noget helt unikt. Vi kom fra ingenting. Vi kom jo nærmest med et ben i graven, at nu var det slut med håndbold. Ikke? Og så havde vi ham Ulrik Wilbæk, der bare ville det her. Sammen med os piger, der bare også ville det. Og vi har virkelig været igennem mange ting. Og der har været virkelig blod og tårer, men også glæde. Og så at det sluttede af med den her OL-medalje, altså det var virkelig noget fantastisk. Hvis der er nogen, der spørger ud over det der rent familiemæssigt, man kan have med, at man kan få børn og den der slags ting, ikke? Altså, så var det jo det største, det var at vinde den gode OL-guldmedalje. Det er okay at sætte sig nogle mål, og sætte sig nogle offentlige mål. Altså, vi havde jo sagt til pressen for lang tid siden, at vi gerne ville det her. Hvis man virkelig vil, så kan tingene lade sig gøre. Det er anden gang Danmark spiller OL, og anden gang det danske hold. Nu har guldmedaljerne. Finale på stribe. Danmark skriver olympisk håndboldhistorie og bliver den første nation, der tre gange på stribe tager guld.